foredrag i dag er en slags fortsættelse af foredraget i går, men jo alligevel så selvstændigt, som man godt kan høre det ene uden at høre det andet. Jeg skulle i dag tale om reinkarnation og karma som faktorer i menneskehedens udvikling. Som undertitel i programmet står der det levende væsens mulighed for bevidsthed og organismefornyelse gennem inkarnationer i den fysiske verden. Det enkelte individs ansvar og betydning i forhold til menneskehedens udvikling. Og jeg vil gerne begynde med lysbilleder med det samme. Det første billede, jeg viser her, har ikke direkte noget med reinkarnation at gøre. Men det viser noget om menneskers ønske om fornyelse, foryngelse. Det er et billede malet af den gamle renaissancemaler i Tyskland, Lukas Cranach, der levede på Luthers tid. Og det hedder foryngelsesbrønden, et motiv, som mange malere har brugt, hvor man ser her til venstre i billedet en hel del ældre damer ankomme i kareter og på anden måde, og så dykke ned i foryngelsens brønd for at komme op som unge og dejlige jomfruer, mens deres ægtemænd med glæde tager imod dem. Ja, det er jo netop udtryk for menneskets ønske om livsfornyelse. Og i det her tilfælde, der er det jo altså det rent kropslige, at man gerne vil forblive ung. Det er jo også sådan, at dette med alderdom for mange mennesker er noget svært. Dette med, at kroppen ikke mere er, hvad den har været, at hørelsen svigter, at synet svigter, at man går dårligere, at der sker her, at de indre organer heller ikke mere fungerer, som de har gjort. Og så ved man jo, at det er begyndelsen til den såkaldte afslutning, den vi kalder døden. Det man inden for åndsvidenskaben jo netop giver udtryk for, det er, at døden ikke er en afslutning på livet, men at døden er afslutningen på et liv. På samme måde som fødslen heller ikke er begyndelsen til livet, men begyndelsen til et liv. Jeg viste dette symbol i går. Vejen mod lyset, kalder Martinus det. Og det viser jo udviklingen helt fra mineralrige, symboliseret ved den indigo farve, gennem planterige ved den røde farve, ved dyrerige ved den orange farve, og så over tærskelen her til den jordiske mennesketilstand. Men det vil jo sige en tilstand, der er en forlængelse af dyreriget, vi tilhører stadigvæk dyreriget. Jeg citerede jo netop dyrepsykologen Konrad Lorenz i går, der siger, hvorfor lede efter denne berømte overgang mellem dyreriget og det virkelig humane menneske. Det er jo os, siger han. Og det er han fuldstændig på bølgelængde med det, Martinus giver udtryk for, at vi jordiske mennesker, udviklet helt fra primitive, abelignende stadier og frem til mennesket er i dag, vi er overgangsvæsener mellem det egentlige dyrerige
Og det vi faktisk kalder os, men egentlig endnu ikke rigtigt er, rigtige mennesker. Og det vil jo sige humane væsener. Væsener, som er i stand til netop at vise menneskekærlighed, menneskeforståelse, menneskeklogskab. Og der kan man jo godt sige, at det er ikke just det, som mennesket er i dag, er en udpræget repræsentant for. Det er en udpræget repræsentant for det forlængede dyrerige, hvor djungleloven, den stærkestes ret, magt for retprincippet stadigvæk er dominerende, men er intellektualiseret af menneskets intelligens, af menneskets bevidsthed, således at vi nu lever i en intellektualiseret jungle, hvor man dræber med langt rækkende våben, og man bruger sin intelligens til at dræbe med. Og ikke bare til at dræbe andres fysiske legemer, men igennem sin væremåde, med had, med vrede, med surhed, med bitterhed, med misundelse og hvad det hedder alt sammen, og ødelægge, ja, for den set dræbe andre menneskers livs lykke og livs glæde. Det er også en form for drab. Men når Konrad Lorenz netop udtrykte dette, at hvis han skulle se på mennesket af i dag, som det der udtryk som mennesket i Guds billede, så ville han ikke have særlig stor tillid til Gud. Men hvis man netop så på mennesket af i dag som et væsen, der jo stadigvæk repræsenterer dyrerigets principper, men er på vej imod en højere tilstand, ja, så kunne han gå ind på, at der jo absolut, ud fra det vi er i dag, er muligheder for noget større, for noget mere menneskeligt, for noget bedre, for det ligger jo i os. Der ligger jo i os et ønske om en verden af frihed og lighed og broderskab. En verden, hvor der skulle være fred. En verden, hvor man skulle kunne samarbejde. Men det er jo ikke noget, der skal ske ved diktatur. Og heller ikke ved mirakler. Men derimod ved den udvikling, der ganske gradvis finder sted i det enkelte menneske. Og derfor betyder det enkelte menneske så umådeligt meget. Ja, faktisk sådan, at hver eneste af os, uden undtagelse, betyder lige så meget som enhver anden. Og har, da vi er begyndende mennesker, et menneske ansvar i den verden. Men der er det jo så med den opfattelse, at man er startet ved undfangelsen og fødslen, og slutter ved den proces, der hedder døden, der bliver det hele ligesom så meningsløst. Nogen dør allerede i barnealderen. Ja, nogen dør jo faktisk, sådan at de er dødfødt. Andre dør i ungdommen, og nogen dør i den modne alder, og nogen naturligt i alderdommen. Og nogen har sygdom hele deres liv. Andre har næsten ingen sygdomme. Nogen har store besværligheder, vanskeligheder og lidelser, lidanden, og andre har det ikke. Og det kan jo se så uretfærdigt ud. Men set i det kosmiske, det universelle perspektiv, som ligger bag Martinus analyser, er der ingen, der kan gøre uret, og ingen, der kan lide uret. For der er den udvikling fra mineral til menneske, og det er jo kun et midlertidigt mål, der samtidig er starten til noget nyere og højere, som jeg ikke skal komme ind på i dag. Der ligger jo det, at det er det enkelte væsen, der udvikles fra mineral til
Ja, faktisk til det, som hvis man ikke tager Bibelen bogstaveligt, men forstår den symbolsk, ligger i ordene mennesket i Guds billede efter Guds lignelse. Gud, ikke som en gammel vor herre i skyerne, men som selve det levende verdens alt, hvor i vi lever, røres og er til. Jamen er verdens alt det der noget levende? Niels Bohr var jo netop inde på, at forskerne, pionerende inden for forskningen, var nået så langt, at man begynder at ane, og sådan udtrykte Bohr det, hvorledes guddommen arbejder i sit værksted. Og dermed mener han jo ikke en gammel håndværker i sit værksted. Og når Einstein talte om Gud og sin kosmiske religiøsitet, ja, så var det jo netop om den levende verden, hvor i vi lever, rører os og er til. Og det er jo det hele den store keglefigur faktisk symboliserer. Og netop det, at bagved materien, stoffets verden, som vi ser det fint opbygget, helt nede i atomernes, cellernes, molekylernes verdener, klodernes og mælkevejssystemernes verdener, solsystemernes verdener, hvor man jo netop finder frem til livslovene, finder frem til, som Planck, som jeg også citerede i går, jo netop giver udtryk for, at bag materien findes kraft. Og denne kraft, den viser hensigtsmæssighed, den viser bevidsthed. Og det vil sige, et noget bagved denne bevidsthed, faktisk et jeg. Her ser vi udtrykket, sådan som Martinus fremstiller det, som en del af universet, en del af verdens altid, men som det treenige princip, der er et jeg, med sin skaber- og oplevelsesevne. Og det vil sige evnen til at skabe og opleve igennem det skabte, igennem alle materiernes verdener. Enten de er faste eller flydende eller luftformige, og bagved dem de stråleformige. Naturvidenskaben er jo nået dertil, at den siger, at mennesket er et elektrisk væsen. Når jeg står og snakker her, så er det jo baseret på elektriske impulser i min hjerne. Men det er jo ikke samme elektricitet som i lamperne der. Og når I er i stand til at sidde og høre, hvad jeg siger, og tænke over det, og måske føler jeg på bølgelængde med det, måske ikke, jamen så er det elektriske impulser i jer. Det er altså et spørgsmål om bølgelængder i vekselvirkning mellem os. Hvis sådan en lampe går i stykker, er det jo ikke ens betydende med, at elektriciteten er borte. Men bare det redskab, hvor igennem det var muligt for os at opleve elektriciteten, det går i stykker. Og derfor kan vi ikke mere opleve strålekraften igennem lampen, men den er der stadigvæk. Og på samme måde, fordi du eller jeg dør, som vi siger det, ja, så vil det faktisk sige, at den kraft, der stråler, ikke bare i hjernen og centralnervesystemet, men i et kraftfelt, som man også så småt begynder nu at kunne måle, der omgiver mennesket, og hvorfra kræfterne stråler ind i hjernen og i centralnervesystemet, og jo netop i forbindelse med for mennesket med en jeg-bevidsthed. Hvor disse kræfter, i det øjeblik, jeg vil løfte en arm, så kan jeg løfte en arm. Og det er jo baseret på strålekræfter. Disse strålekræfter er bag den fysiske materie. Men disse strålekræfter oplever du og jeg jo netop. Vi oplever dem. Selvom du og jeg i øjeblikket er koncentreret på noget specielt, så betyder det jo ikke, at alt, hvad du ellers har oplevet, alle andre mennesker end dem, der er her, at de er forsvundet fra din bevidsthed. Selvom du ikke tænker på dem nu, så er de der alligevel. Hvor er disse tanker og følelser henne? Ja, det er jo ikke noget, der er tids- og rumdimensionelt. På samme måde som den fysiske verden, det viser jo netop, hvordan vi er strålevæsener.
og det er det primære. Og fordi en fysisk krop dør, betyder det ikke, at væsenet dør, men det betyder, at dette kraftfelt, der også stråler ind som et strålelegeme i kroppen, trækker sig ud af kroppen, og kroppen bliver et lig. Mennesket er død, siger vi. Nej, mennesket er ikke død. Kroppen er død. Men det, der belivede kroppen, selve det levende noget, som er utilgængeligt for de fysiske sanser, det lever stadigvæk. Og baseret på reinkarnationsprincippet, og det vil sige organisme fornyelsesprincippet, har vi, der netop udviklet os igennem år millioner fra det mineralrige, som vi tror er dødt, men som vi jo netop ud fra den moderne forskning kan vide, at selv i en krystal er der bevægelser. Gennem mikrofotograferinger fra krystallernes verdener kan man se, hvordan krystallerne vokser ligesom planter. Altså at slægtskabet med det senere planterige allerede gør sig gældende i mineralriget. Og dyrene har en større frihed, de er ikke bundet til en rod, og mennesket begynder at nå en endnu større frihed ved sin evne til at tænke og ved sin evne til menneskelig følelse. Der er altså her faktisk tale om Adam, der blev taget af leret. Og her ud i overgangen fra planterige til dyrerige har vi Evas skabelse. For det er jo netop dette med spaltningen i specielle maskuline og feminine organismer, som vi har det i dyreriget, og som jo stadigvæk også gør sig gældende hos det jordiske menneske. Når det drejer sig om denne udvikling frem mod det, Martinus kalder i modsætning til dyreriget og vores overgangstilstand til det, han kalder det rigtige menneskerige, ja, så er det altså baseret på det enkelte menneskes udvikling. Og det vil så igen sige, at det enkelte menneske faktisk har en rolle at spille. Vi er jo tilbøjelige til, også når det gælder naturvidenskaben, bare at spille en tilskuers rolle, og ligesom bare se på, at sådan er tingene i makrokosmos, i stjerneverdenerne og nede i atomverdenerne, og glemmer, at vi selv er en del af det, og en absolut nødvendig del af det hele. Og en del, der stadigvæk føler sig som den samme, samtidig med, at den forvandles. Her ser I et billede, malet af den store italienske maler Tizian, og det viser faktisk et selvportræt fra ungdommen, fra hans modne alder og fra hans høje alderdom, han blev over 90. Det er den samme mand, vi står overfor. Han var engang et foster i mors liv. Han havde sin barndom, og der ser vi altså ungdommen illustreret, den modne alder og alderdommen. Men det er jo næsten, som om det var tre forskellige mennesker. Ja. Og hvordan er det med dig og mig? Vi, der er lidt ældre, vi kan tænke tilbage på ungdommen, ja, på barndommen. Vi ved, vi var et foster i mors liv, der så vi jo noget anderledes ud, end vi gør i dag. Og vi blev født, vi havde ungdommen, og barndommen og ungdommen, og nogen er endnu i ungdommen, andre i den modne alder, og nogen er så kommet ind i alderdommen. Men det er mig, der var et foster. Det er mig, der var barn. Det er mig, der var et ungt menneske. Det er mig, der var i min modne alder. Det er mig, der nu er på vej ind i alderdommen, og det er mig, der skal dø. Jamen, jeg har jo, såvel som Tizian og såvel som du, igennem mit liv oplevet en masse erfaringer. Bevægelser. Bevægelser i tiden. Bevægelser i rummet. Bevægelser i stoffet eller materien. Og bevægelser i bevidstheden. For alt, hvad der er oplevelse, som bliver til minder, til erfaringer, til hukommelse, det er jo bevægelser i bevidstheden. Men bagved alt dette,
er ligesom et fast punkt. Og dette faste punkt, det kunne både en titian, og det kan du, og det kan jeg kalde jeg. Jeg var barn. Jeg har oplevet en masse igennem tiden og rummet, igennem stoffets forvandlinger og min bevidsthedsforvandlinger, men jeg føler mig stadigvæk som den samme. Det er jo netop det faste punkt. Jeg tror, jeg skal bede en om at give den et skub dernede. Tak. Det faste punkt, som Martinus illustrerer med symbolet her, symbolet over det levende væsen, hvor dette symboliserer vores krop, denne fysiske organisme, som jo består af organer, af celler, af molekyler, af atomer, elektroner, af verden og inden i atomkernen. Således at hvis man ville forstørre denne organisme mange gange, så ville man i stedet for et menneske se et helt stjernesystem af partikler og tomrum, der bare havde menneskeform. Sådan er din og min organisme også. Den er partikler og tomrum. Det er bare på grund af vores fysiske sanser, at vi oplever den så fast og så tæt. Og hvad er der i tomrummene? Ja, det kan jo ikke opleves med fysiske sanser. Nej, for det er jo selve det noget, der sanser, og så de elektriske eller stråleformige kræfter. Disse kræfter, det er dem, der er illustreret ved solspektrets farver her bagom, bagved den fysiske tilstand. Og de er jo netop ved solspektrets farver illustration for det, Martinus kalder de seks grundenergier i tilværelsen, som han kalder instinkt, illustreret ved den røde farve, tyngde eller eksplosionsenergi, som vi netop ser her, illustreret ved den orange farve. Og vores fysiske krop, vores tyngde krop, den er jo netop i og for sig baseret på, ja, så nu er det samme som en elektromotor. Det er elektriske kræfter, der virker motorisk i min organisme, når jeg bevæger det. Men foruden virker tyngdeenergien også i min bevidsthed. Det gør den også hos løven og tigeren, når de overfalder deres offer. Og når en mand bliver rasende, når han knytter næverne, når han bliver først rød i hovedet, og så blå i hovedet, og så kommer eksplosionen. Det er akkurat den samme energi som i løven eller tigeren, eller i en bombe. Det betyder ikke, at den energi i sig selv er negativ. Det er bare et spørgsmål om, i en motor, der er den jo behersket. Og der er den jo en fremaddrivende kraft. Her er der altså et spørgsmål om, hvorvidt mennesket behersker den energi. Og det gør vi jo fysisk. Når man er i stand til at bevæge sin krop, så er det jo baseret på eksplosioner nede i mikrokosmer, som er fuldstændig beherskede. Men i den psykiske variation af det, ja, der er det jo, at mennesket ikke altid behersker den energi. Og så bliver han rasende, eller så bliver han vred. Og ja, det er altså faktisk den intellektualiserede jungle. Den gule farve symboliserer følelsesenergien, känsloenergien på svensk. Den grønne intelligensenergien, den blå intuitionen og den indigo hukommelsen. Og der taler Martinus om, at vi har et legeme for hver af de energier, og det er netop de legemer, der virker i det kraftfelt, der omgiver den fysiske krop, og som i større eller mindre grad stråler ind
i det strålelegeme, der netop beliver kroppen, der gør, at denne krop ikke er et lig, men en levende organisme. Men det kan jo kun finde sted, fordi alle disse energier er rodfæstet netop i det område, som I på det forrige billede så som det violette felt og det hvide felt. Og det udtrykker det levende væsens jeg. Og det skaber oplevelsesevne. Det danner tilsammen det levende væsens overbevidsthed. Og i modsætning dertil har vi så vores underbevidsthed. Men det er den ikke tids- og rumdimensionelle del af det levende væsen. Det er det, der er årsagen til, at jeg kan opleve bevægelser i tiden og bevægelser i rummet og bevægelser i materien eller stoffet og bevægelser i min bevidsthed. Bare med så almindelige ord, hverdagsagtige ord, kan det udtrykkes som dette. Efter at jeg har sovet godt, vågner jeg og står op. Og efter at have gjort mig i stand og klædt mig på, spiser jeg og går på arbejde. Jamen det viser jo en masse bevægelser i tiden, og bevægelser i rummet, og også bevægelser i materien. Han bevæger sin krop, men også ind i den føde, han indtager, kommer der bevægelser. Og samtidig, når han fortæller om det, så fortæller han jo om sin oplevelse, om bevægelserne i hans bevidsthed. Men det er hele tiden jeg, der ligger bagved. Jamen, jeg er nemlig det, der ikke er bevægelse. Jeg er det faste punkt. Jeg er det, hvor igennem det levende væsen, enten det er en plante eller et dyr, eller en menneske, eller en klode, eller et atom, eller en celle, faktisk er ét med det levende univers. Eller som Kristus udtalte det, ét med faderen. Ikke en gammel var herre i skyerne, men selve det levende verdens alt, det universelt organiske, som du og jeg er en del af, og netop er levende, fordi vi er en del af denne levende helhed. Men samtidig har en individualitet. Den ligger i og for sig ikke i jeget. For igennem jeget er vi alle sammen rodfæstet i evigheden, det vil sige det tidløse, og det vil sige det evige nu. Og det ligger i ordet, jeg er den, som jeg er. Bagved alle forvandlingerne. Og jeg er den, som jeg er. Det er faktisk fra gammel tid også Guds navn. Så det viser, hvordan vi inderst inde er et med det guddommelige. Men der er ikke to væsener, som igennem deres overbevidsthed, igennem det, Martinus kalder det levende væsens skæbne element, ødes element på svensk, blander energierne i sin overbevidsthed i det, Martinus kalder spiralcentre og deres talentkerner, som er inden for det område her. Du og jeg er på bølgelængde på mange områder, og derfor kan vi korrespondere med hinanden. Men der er jo andre levende væsener, som vi har svært ved at korrespondere med. Som Storm P. sagde engang, noget af det vanskeligste, det er at lære en flue personligt at kende. Ikke desto mindre, så ved man, at der er fanger, som har været isoleret i en celle i lange, lange tider. Og altså der har manglet vekselvirkning med levende væsener, så kommer der en flue ind i cellen. Og i mangel af bedre, så opnås der virkelig, der er fanger, der personligt har givet udtryk for det, en slags forhold til den flue, som de kommer til at holde af, og som de endelig absolut ikke vil slå ihjel. Og som på grund af deres venlighed faktisk fornemmer en udstråling fra mennesket, så det ikke er bange. Det ved vi, at det kan vi opnå over for dyr.
hvis vi har kærlighed til dyr. Og så kan fangen, om ikke just lære fluen personligt at kende, så opnå i hvert fald noget mere, end man i almindelighed gør med hensyn til fluer. Men der er en ting, der også er vigtig at forstå. Bag fluen eksisterer det samme princip, som vi ser her. Fluen blander bare ikke sin bevidsthedsenergier på samme måde som du og jeg. Derfor fremtræder den i en anden organismeform, en anden variation af principperne. Men set i det kosmiske perspektiv er også en flue, også en myg, også en lus på vej imod en tilstand, selvom det vil blive en anden form og måske på en anden klode, der kan sammenlignes med vores. Vi er alle levende væsener på vej i en udvikling. Ved den proces, vi kalder døden, der sker der altså det, at den fysiske krop dør. Men disse åndelige legemer, der er bagved, ja, de eksisterer jo stadigvæk. De dør ikke, fordi den fysiske krop dør. Det psykiske tyngde legeme, der også har en meget stærk indslag fra følelseslegemet, som også har sin fysiske vibration. For der virker den som kulde og den som varme. Når vi netop har en normal temperatur på ca. 37 grader, så er det baseret på dette spændingsforhold imellem varme og kulde. Det vil sige, hvor bevidsthed bæres der af disse legemer i en stråleform i verden, noget jeg kommer ind på i et foredrag i næste uge. Men alt det, inden en ny inkarnation, for at komme videre, jamen kan man da ikke bare komme videre i disse verdener her? Nej, ikke foreløbigt. Hvorfor? Fordi. For at blive det, der er symboliseret som mennesket i Guds billede efter Guds lignelse, så må man også opnå den humane evne, den kærlighedsevne og den visdom og skabeevne, så man faktisk bliver en guddommelig medarbejder i verdensaltet. Martinus taler om, at det er vi alle på vej til. Men vi må i en periode inkarnere i en fysisk verden. For det er kun i en fysisk verden, man møder modstand. Og det er ved at lære at overvinde modstanden, at udviklingen finder sted. Og i dyreriget, og igennem mange inkarnationer som primitivt og efterhånden lidt højere udviklet menneske, der har vi lært at overvinde modstanden med vold, med magt, med list, med løgn. Det vi nu skal lære, det er at overvinde modstanden med visdom og kærlighed. Og når vi kan det, ja, det vil sige, når vi har lært at forvandle livet her på jorden, nu og i kommende inkarnationer, fra at være den intellektuelle jungle, den er nu, til at blive jordens forenede stater, til at blive en verden, hvor man kan fordele goderne, for der er nok til os alle sammen, hvis bare vi fordeler det rigtigt. Hvor der ikke er nationalisme som national egoisme, men hvor vi forstår, at det vi egentlig alle sammen er medlemmer af, det er menneskeheden, uanset hudfarve, uanset og man har den ene eller den anden religion, og så videre. Jamen, hvad nu det, jeg står og snakker om her? Ja, Martinus understreger jo netop, at det ikke er en religiøs sekt, man skal blive medlemmer af. Og om man kalder sig kristen, eller buddhist, eller hindu, eller muhammedaner, alle disse religioner er under udvikling. Det vil sige, den gamle dogmatiske form med den blinde tro, det er den, der degenererer. Den ser vi degenererer herhjemme, hvor jo den dogmatiske kirke har mindre og mindre indflydelse på mennesker. Og det samme gælder faktisk også de andre religioner.
Det betyder ikke, at religion skal forsvinde fra verden, men det betyder, at intelligensen også udvikles, ikke bare til at veje og måle og regne og bedømme hastigheder i den fysiske verden og være materialist, men også at bruge intelligensen på det åndelige område. Og det vil nærme mennesker mod hinanden og forstå, at om man siger Allah eller Faderen eller Gud eller Brahma, det ene eller det andet, så er det jo bare udtryk for det samme. Nemlig den levende helhed, hvis skabende kræfter gennemstrømmer alle verdener, nede i atomerne, oppe i supergalakserne og her midt imellem, hvor vi befinder os. Og at være i Guds billede, ja, det vil dels sige, at i sig selv udgør det treenige princip, som du og jeg gør, en skaber og oplever med sin skaber og oplevelses evne, og det vil sige evnen til at arbejde med materierne, der stadigvæk forvandler sig, og som vi kan udvikles til mere og mere bevidst, at blande på en mere og mere menneskelig måde. Og det er faktisk det, vi skal lære her i denne verden. Intervallet, mellemrummet mellem to fysiske inkarnationer, som jeg altså skal tale om i foredrag i næste uge, og altså dermed den såkaldte død, er ikke noget, vi skal frygte. Det er, hvis vi ellers i denne verden arbejder med os selv ud fra vores samvittighed, så er det en fødsel til en verden, hvor vi i og for sig vil have en vidunderlig ferie, ud fra de interesser, vi har haft her og udviklet her på det fysiske plan. Jamen, hvorfor skal vi så inkarnere igen? Jo, fordi vi skal videre i vores udvikling. Og hvad du og jeg i en inkarnation her og nu har udviklet af evner og talenter, det er ikke noget, der forsvinder. Det går nemlig igennem disse stråleformige legemer ind i skæbneelementet med dets talentkerner. Van Gogh, den store hollandske maler, skrev en gang til sin bror Theo, efter at have set et billede af Rembrandt fra hans sidste år. Man må være død mange gange for at kunne male sådan. Og det er faktisk en meget, meget stor sandhed. For enten det drejer sig om at blive en genial maler, en genial musiker, en genial håndværker, en genial tekniker, en dygtig kvinde eller mand på mange, mange forskellige områder, så er det evner og talenter, som er udviklet gennem mange, mange liv. Jamen, har man da ikke bare arvet dem, kan man sige? Jamen, vi har masser af eksempler på, at store genier er født i en familie, hvor der faktisk ikke var sådan specielle anlæg for genialitet. Der har været et vist fællesskab, derfor er de blevet tiltrukket dertil. Men evnerne og talenterne, dem udvikler vi liv for liv. Og selvom den fysiske krop dør, så vil det sige, at det levende væsen, det lever stadigvæk. Og så er altså i og for sig spørgsmålet, hvad har det udviklet af evner og talenter, mens det levede her? Og når det, nu nævnte jeg kunstnere og videnskabsmænd, teknikere, der jo også kan blive store genier. Men det, der er det væsentlige, hvor alt det andet, både kunst og videnskab og teknik og det praktiske osv. går ind, det er jo, som jeg også nævnte i går, at vi skal blive livskunstnere, levnadskunstnere. At vi skal kunne gøre selve vort liv i denne fysiske verden til et kunstværk. Og det vil sige til en form for livsudfoldelse og livsudstråling i tanker og følelser og handlinger, der kan være til gavn og glæde og inspiration for omgivelserne. Det er faktisk det, som ud fra Martinus kosmologi er meningen med menneskets liv. Og de talenter, vi udvikler, ja, dem vil vi, som jeg altså kommer ind på i det kommende foredrag i næste uge, har glæde af,
i de oplevelser, vi har mulighed for i den stråleformige verden. Og dem vil vi have med os som medfødte evner og talenter i kommende inkarnationer. Altså er reinkarnationstanken set i dette perspektiv ikke sådan, som nogen vil udtrykke det, at de siger, nå ja, det er jo bare en hovedpude. For så kan man jo bare sige, nå ja, det er jeg ikke nå i det her liv, det kan jeg jo nå i næste liv. Men hvis man ser det i det perspektiv, så vil livet jo selv læse korrektur på ens opfattelse. For det er ganske rigtigt. Hvis man dovner meget et helt liv igennem, jamen så vil det jo bare være sådan, at der vil blive så meget mere i det næste liv. Jamen det er det samme princip, og det kender vi da også, at hvis vi en dag slapper af med hensyn til arbejdet og ingenting laver, så er der jo meget mere at lave den næste dag. Det er samme princip. Med hensyn til reinkarnationstanken, man kalder det jo også med et gammelt udtryk sjælevandring, så ved vi jo, at det eksisterer inden for buddhismen, det eksisterer inden for hinduismen, det eksisterede i de gamle egypters og de gamle grækers livsopfattelse, Platon, Sokrates og forskellige andre de gamle græske filosofer, de var fuldstændig indstillet på reinkarnation. Men så siger man jo her i Vesterlandet, hvor den dogmatiske kristne kirke har domineret, nej, det er jo bare hedenskab. Men det er det nu ikke. Men der er en ganske speciel årsag til, for der er jo en plan og en styrelse bag verdensudviklingen. Der er en årsag til, at der er et specielt område af verden, hvor forståelsen af reinkarnationstanken ligesom midlertidigt gled i baggrunden. Og der er også sket det, at den for eksempel i Indien i nogen grad er afsporet. Fordi man jo har den opfattelse, ikke inden for den højeste form for hinduisme og buddhisme, men inden for lavere former, at hvis man har syndet, så kan man risikere at blive en krokodil eller en kamel eller en elefant eller noget sådan i et kommende liv. Det er ikke rigtigt. Det er ganske rigtigt, at hvis man lever imod lovene, ja, så kan man ifølge karma, der betyder virksomhed, ifølge karma-loven fødes, sådan som der står i det gamle indiske skrift Bhagavad Gita, lige som et dyr. Men hvor finder vi de væsener? Det er ganske rigtigt, at hvis man lever imod lovene, ja, så kan man ifølge karma, der betyder virksomhed, ifølge karma-loven fødes, sådan som der står i det gamle indiske skrift Bhagavad Gita, lige som et dyr. Men hvor finder vi de væsener? Dem finder vi på hospitaler og åndssvage anstalter. Et lille væsen med et stort vandfyldt hoved og en lille bitte krop. Væsener, som i større eller mindre grad er psykisk handicappede. Det er faktisk væsener, som i tidligere inkarnationer, specielt inden for det område, hvorfra man opbygger fysiske organismer, har nedbrudt en masse. For eksempel ved at drikke sig ihjel. Eller, som det jo desværre har været temmelig aktuelt inden for vor periode i øjeblikket, igennem indtagelse af narkotika, fuldstændig har nedbrudt sin fysiske organisme og også sine psykiske kræfter. Se, hvor noget sådant finder sted, der nedbryder man ikke blot sin fysiske organisme. Det symbol, I ser her, der er det symbolet på vores fysiske krop. Og det der er symbolet på den orangefarvede cirkel, I så på det forrige symbol, og det vil sige det specielle spiralcenter,
ud fra hvilke man opbygger nye fysiske organismer. Og det vil jo sige evner og talenter opbygget gennem mange, mange liv. Når du og jeg i mors liv i 9 måneder som et foster, faktisk ikke tilstande helt fra mineralrige, altså helt nede i mikrokosmos, og gennem planterige og dyrerige, hvor vi er et foster med gæller og hale osv., og så fødes som et lille menneskebarn. Der repeterer vi i disse 9 måneder hele den udviklingsproces, vi har været igennem i årmillioner. Og fødes så til nye muligheder i et nyt liv. Og det er altså baseret netop på disse talentkerner af de 6 grundenergier, ikke inden for spiralcentret for opbygning af fysiske organismer alene, også inden for de andre spiralcentre. Men her drejer det sig altså specielt om den fysiske organisme. Det vi siger her, det er talentkerner for de forskellige grundenergier. Nu må jeg undskylde, det er lidt falmet, for det her symbol har ikke været trykt endnu, og det er faktisk selve Martinus' original tegning, der bare for lang tid siden er blevet affotograferet, og med tiden er falmet noget. Men her har vi altså udtryk for moderenergien med den violette farve. Og det vil altså sige en del af vort evighedslegeme, hvor i alle de andre energier og alle de andre legemer faktisk er som organer. Og her har vi så specielt spiralcentret for opbyggelse af fysiske organismer. Og her har vi så et væsen, der er inkarneret i den fysiske verden, har en fysisk krop. Og så ser I disse pile, der både peger den vej og den vej. Og det er udtryk for, at hvad du og jeg arbejder med af energi, og både at udvikle vores intelligens, og også igennem livsforetelserne udvikler vores humane evner og menneskelige følelse, forståelse, samarbejdsvilje, næstekærlighedsfølelse. Ja, det er energier, som der rodfester sig mere og mere, som de udvikler, så rodfester de sig også i skæbneelementet. Det vil altså sige, at vi bygger evner og talenter op, men det er ikke noget, vi bare har i den fysiske krop. Det går igennem de stråleformige legemer ind i overbevidsthedens skæbneelement. Men det modsatte kan også gøre sig gældende. På den måde, at pilene peger den vej, og det vil sige, hvad vi har skabt af evner og talenter i tidligere liv, jamen det er kræfter, der stråler den fysiske krop. Og der vil vi jo se efterhånden, som barnet er født og begynder at blive mere og mere bevidst, ja, så vil det jo sige, at så ser man dets evner og talenter, og en lærer, som har en første klasse, vil jo meget let kunne se, at der er nogle af børnene, som har specielle evner inden for visse områder, andre, nogle er dygtigere til at regne end til at læse og skrive, og andre omvendt. Det er vidt forskellige, og de er også forskellige temperament. Og det er ikke kun noget, de har arvet, selvom det ikke er tilfældigt, hvor de er tiltrukket, hvilken klode vi er tiltrukket til, hvilket land vi er tiltrukket til, og hvilken fædrene og mødrene slægt vi er tiltrukket til. Der er tale om en tiltrækningsevne og fælles gemensamme bølgelængder, våglængder. Men på samme måde som vi altså herfra kan bygge op, og også herfra kan bygge op, så ser vi noget andet her, og det er, at man kan også bryde ned. Hvor et menneske, fordi det er en nedbrydelse af visse centre i hjernen, og dermed også visse evner og talenter, men denne nedbrydelse foregår ikke kun i den fysiske krop. Den går gennem de stråleformige legemer, også ind, ikke i de andre spiralcentre for de åndelige legemer, men ind i spiralcentret for opbygningen af fysiske organismer. Og hvis man altså der i kraft af alkohol, i kraft af narkotika,
og det kan også ske på enkelte andre måder, nedbryder sine evner og talenter, ja, så vil det faktisk sige, at når man dør, og selve den rævehale-lignende figur, vi ser her, den betyder altså, at nu har man forladt den fysiske krop, den er forsvundet, den er blevet lig, og det vil jo sige, at alle cellerne osv., de går også, de er også levende væsener, de går også ind i den stråleformige verden lidt efter lidt. Det er selve opløsningen af organismen, som vi ser det her på det fysiske plan, det er i og for sig denne, at cellerne og så videre, de går også over på det åndelige plan. Men der ser vi jo, at her var ødelagt så kolossalt meget, så væsenet faktisk døde i en åndssvag tilstand. Det betyder ikke, at det på det åndelige plan bliver 100% åndssvag. Netop, som jeg sagde før, fordi det er kun inden for centret for opbyggelsen af fysiske tyngdelegemer og psykiske tyngdelegemer, at ødelæggelsen finder sted. Og den ødelæggelse, ja, vi kan faktisk se den symboliseret her, når vi tænker os dette som spiralcentret for opbyggelse og opbygningen af fysiske, psykiske og fysiske tyngdelegemer. Der ser vi jo altså, at væsenet i den foregående inkarnation har ødelagt alt det her. Og det er årsagen til, at dette væsen ikke kan opbygge en normal fysisk organisme, når det inkarnerer. Og det vil altså sige, at det fødes mere eller mindre her er ødelagt så meget, som der overhovedet kan ødelægges. Og det vil sige, at væsenet fødes i en stærk åndssvag tilstand. Vi har jo fra de gamle religioner begrebet fortabelse. Men eftersom vi alle med vort jeg er rodfæstet i evighed, så er der ingen af os, der kan fortabes i den betydning, at vi skal tilintetgøres. Livet er noget, vi er, og ikke noget, vi har. Men den fysiske organisme er noget, vi har. Og har vi nedbrudt evnen til at opbygge den, ja, så vil det altså sige, at vi får, når vi fødes igen, en fysisk organisme, hvor der er kolossalt meget ødelagt. Men kan man da ikke komme ud af den tilstand igen? Jo, absolut. Væsenerne kommer ud af den tilstand igen. Men det er et spørgsmål om, hvor meget der er ødelagt. Er der ødelagt så meget, som vi ser her, så tager det nogle inkarnationer, inden væsenet igen har evnen til at opbygge en ny fysisk krop. Er det kun en smule, der er ødelagt, ja, så er det altså måske bare et mindre handicap, og så vil væsenet have opnået det, vi kalder en normal tilstand, allerede måske i den næste inkarnation. Og det vil have lært af det, der sker. Selv i det tilfælde her må man sige, at det gamle ord, intet er galt, uden at det er godt for noget, også er rigtigt. For selv et væsen, som har været igennem det der, det får hjælp her på det fysiske plan med den lægevidenskab og beskyttelse og hjælp, der er udviklet nu. Men i sådan en tilstand vil der ikke i den første inkarnation derefter være ret meget at gøre, og væsenet vil dø ret hurtigt. Men væsenet er jo ikke åndssvagt i den psykiske, i den stråleformige verden. Og væsenet har, ligesom du og jeg, et ønske om livsfornyelse. Et begær om livsfornyelse. Og det er faktisk ønsker og begær, der altid er den inderste årsag til udviklingen af nye evner og talenter. En, som er virtuos til at spille på klaver for eksempel, har engang virkelig brændende ønsket det.
Og så har dette menneske igennem nogle inkarnationer udviklet evner og talenter til at spille på klaver. Ja, altså frem til en virtuositet. Igennem det, Martinus kalder A, B og C-stadiet. A-stadiet, det er ønsket og begæret. Og B-stadierne, det er øvelser, arbejde. Og C-stadiet, ja, det er altså det stadium, hvor man kan det. Det væsen, det længes nu efter igen at få en naturlig livsoplevelse og udvikling på det fysiske plan. Og denne kolossale stærke trang og hunger i væsenets bevidsthed er begyndelsen til udvikling af nye talentkerner. Og det vil sige, at væsenet da i de kommende inkarnationer vil få den hjælp, både fra det psykiske plan og fra det fysiske plan, så det igen kan oparbejde alt det, der er nedbrudt. Og når det væsen når frem til den tilstand, hvor det igen er, hvad man kalder normal, så vil det ikke være normalt på samme måde, som før alt det der skete. Men så vil det i sin bevidsthed have en kolossal samfølelse og medfølelse med væsener, der har det sådan, ja, med alle handicappede væsener. Og så vil du ønske at hjælpe dem, og det vil have de bedst mulige talenter for at være en hjælper. Det vil altså sige, masser af de mennesker i dag, der enten som læger eller sygeplejersker og sygehjælpere, eller som lærere for handicappede, og vi andre måske vil sige, de offrer deres liv for at hjælpe disse andre. Jamen dem, der virkelig går op i det på den måde, de offrer ikke deres liv. De føler den tilstand, de andre har, som om det var i deres egen krop. Og det er fordi, de selv har haft de erfaringer, selvom man ikke kan huske de tidligere liv. Når vi engang er modne til det, vil vi også kunne huske det. Og det vil sige, at denne medfølelse og samfølelse, den gør, jamen, de må hjælpe de væsener. Og der vil det sige, at de uddanner meget, meget hurtigt i kraft af deres næstekærlighedsevne, sådanne evner og talenter til at hjælpe de mennesker, at de faktisk derved repræsenterer, og her kan jeg bruge et gammelt udtryk, skytsåndsprincippet i den fysiske verden. Der er mange, der mener skytsånder, ja, det er jo bare noget med spiritisme. Nej, når religionerne taler om engle, og det er ikke bare kristendommen, der gør det, så er det ikke sådan væsener i lang hvid natkjole med vinger på ryggen og glansbilledagtigt udseende. Det er jo bare en menneskelig, noget banal opfattelse af det. Det er kærlighedsvæsener. Ja, det kan godt være væsener, der inkarnerer i den fysiske verden stadigvæk, ligesom du og jeg. Vi har mulighed for, både her, nu i den fysiske verden at være skytsånder. Det forældreprincippet egentlig skulle være, det er jo, at forældrene er skytsånder for barnet, indtil det kan klare sig selv. Det en lærer gerne skulle være, det er jo netop også en skytsånd, der hjælper eleverne ved at give dem impuls, ved virkelig at gøre det, de arbejder med, spændende for eleven, således så han eller hun åbner sig og tager imod. Men det gælder jo alle områder, hvor vi kan hjælpe en anden, der er det skytsåndsprincippet. Og det er det altså også, hvor væsener faktisk netop igennem de erfaringer tilbage i tiden har udviklet den forståelse og næstekærlighedsevne, at de gerne vil hjælpe andre, der er i den situation, som de ganske vist ikke selv kan huske, de har været i, men hvor de jo netop har det som erfaringer, som humanitet, som medfølelsesevne i deres bevidsthed. Og så kan vi jo så til sidst komme ind på dette med at huske tidligere liv. Det er rigtigt, at der er undtagelser. Der er nogen, der samtidig kan det. Der er også nogen, der siger, de kan det. Hvor man måske ikke kan være helt sikker på, at det er rigtigt. Fordi det er jo spændende. Men det mærkelige er, ikke altid dog,
Men i mange tilfælde, der vil man høre, at dem, der siger, at de kan huske tidligere inkarnationer, de har altid disse, eller i hvert fald mange, mange gange, der er undtagelser, der har de været noget stort i disse tidligere inkarnationer. Dronningen af Saba, eller en af Jesu disciple, eller en eller anden kendt person, en stor, mægtig mand eller kvinde osv. Og de tænker ikke på, at en lidt nøgtern person, der hører det måske uvilkårligt, vil sige, om det er en skam, for så er det da gået tilbage for dig. Se, det er ikke det væsentlige, om man har været en stor kendt person i fortiden. Det kan vi alle sammen have været. Men hvad har vi været som menneske? Hvad har vi været igennem vores næstekærlighedsevne, igennem vores humanitet, igennem vores skabeevne til gavn for helheden? Det er det, der tæller. Vi er mange i dag, der gerne vil være med til at skabe et samfund, hvor der ikke er herrer og slaver. Hvorfor? Fordi vi selv i tidligere liv har været herrer og behandlet andre som slaver. Og derfor måtte få den karma at blive slaver og blive behandlet som slaver. Og i dag ønsker vi ikke alene et samfund, hvor der ikke er herrer og slaver, men hvor der heller ikke er rige mennesker og fattige mennesker. At der heller ikke er lande, hvor man æder og drikker sig ihjel, og andre lande, hvor man dør af sult. Men hvor netop begreberne frihed og lighed, baseret på broderskabet, kan komme til at gøre sig gældende. Jamen, når mennesker efterhånden er indstillet på det, så er det jo naturligt at spekulere over, jamen, hvad er det at være menneske? Og hvad er det guddommelige? Og hvad mening er der? Er der en mening med livet? Og med hele menneskehedens liv og det enkelte menneskes liv? Og det besvarer Martinus altså ud fra sine kosmiske analyser med et absolut ja. Og meningen er faktisk den, at vi jordiske mennesker, hvor nogen af os er følelsesbetonede. Det viser her den gule farves dominans i forhold til den grønne, der symboliserer intelligensen. Andre er mere intelligensbetonede, og i begge tilfælde ser vi, at den blå farve, der symboliserer intuitionen, den er nærmest latent, meget lidt udviklet. Og der er det jo ofte sådan, at følelsesbetonede og intelligensbetonede mennesker, de er intolerante over for hinanden, og den ene mener ud fra sin intelligens, at det skal være sådan og sådan og sådan, og den anden, hvis medfølelse jo nok kan være selvfølelse og selvmedlidenhed, men også kan være medfølelse og samfølelse, mener måske noget andet. Men både den væsens type og den væsens type skal i kraft af den skæbne, de har igennem en række liv, nå og udvikles til den væsens type, vi har her. Vi ser bagved begge de to spørgsmålstegn, frågetegnene. Hvad er livet egentlig for noget? Her ser vi, hvordan der er balance imellem den menneskelige intelligens og den menneskelige følelse eller kjensler. Den er afbalanceret, det er et afbalanceret væsen, et væsen med en indre ligevægt, en indre jævnvægt, hvor vedkommende både bruger sin intelligens og sin medfølelse, samfølelse og næstekærlighedsfølelse for at få det bedst mulige ud af tilværelsen, ikke bare for sin egen skyld, men også til gavn for helheden. Jamen det er den indre balance, som gør, at intuitionen her har udviklet sig til den energi, i kraft af hvilket væsenet oplever meningen, ikke bare med sit eget liv, men med hele menneskehedens liv. Oplever, at der ingen død findes,
oplever, at det guddommelige, det findes bag et blad, bag en blomst, bag skyerne, bag solen, bag hvert eneste væsen, vi møder. Hvor menneske lidt efter lidt får den indstilling, der vil de miste angsten for livet, det vil sige, de vil miste angsten for vekselvirkning med andre mennesker. Og tværtimod se det som en kunst og som en udfordring, hvor det kan gøre det mere og mere menneskeligt. Og det vil miste angsten for døden, for det vil vide, at det bare er en naturlig fortsættelse, men at det også betyder noget, hvordan man lever, hvad man tænker, hvad man gør, hvordan man handler. For begrebet helvede, det eksisterer. Ellers ville der ikke være nogen, der sommetider, hvis man spurgte dem, når hvordan går det, der ville svare af helvede til. For det er jo netop udtryk for en tilstand i deres bevidsthed. Himmeriges rige er inden i jer, sagde Kristus. Og når jeg her nævner Kristus, jamen så må man jo også nævne Buddha og Krishna og Zarathustra og alle de væsener, der har betydet noget på det område for menneskeheden. Jamen himmeriges rige, det er den del af vores bevidsthed, der er ønsket om med sin livsglæde, med sit humør, med sin væremåde, med sine praktiske evner, med sine skabende evner, at gøre den lille del af evigheden og uendeligheden, som er vores hverdag, noget mere menneskelig for omgivelserne. Hvor mennesket er indstillet på det, ja, der vil det være sådan, at det faktisk mere og mere gør sit liv til et kunstværk. Og om det er et liv i den ene eller den anden sociale sektor osv., det er ikke det, det drejer sig om, for vi betyder faktisk alle sammen lige meget. Og når døden kommer, ja, så betyder det jo bare en midlertidig ferie, der i og for sig gerne skulle kunne være som en solnedgang fra denne verden, og en solopgang netop til en stråleform i verden, hvor vi har ferie. Og samtidig udvikling af evner og talenter, som gør, at vort næste liv på mange måder vil blive bedre end det, vi har nu. Og jeg skal slutte med at læse, hvad den store amerikanske forfatter, han var også bogtrykker, han var videnskabsmand, han var forsker, han var opfinder, han var politiker og diplomat, Benjamin Franklin, ønskede, at der skulle stå på hans gravsten. Han ønskede, at der skulle stå: her hviler bogtrykker B. Franklins legeme, som bindet af en gammel bog, hvis indhold er taget ud, og som er berøvet sine bogstaver og forgyldning til føde for orme. Men værket er ikke fortabt. Det vil, som han troede, udkomme igen i en ny og forbedret udgave, revideret og korrigeret af forfatteren. Tak for i dag.